Nu skal vi have integreret armene ind til at samarbejde bedre med resten af kroppen. Den her øvelse kan bruges til at få gang i skulderen, hvis du har rigtig ondt i den. Hvis du har mange smerter, så kan du bruge den stille og roligt til at mobilisere skulderen. Og den vil øge blodgennemstrømningen og ophælingen på den måde. Og bare bevægelsen i sig selv vil virke smertelindrende. Men den kan også bruges til at skabe det her bedre samarbejde og kommunikation mellem resten af kroppen og skulder og arm. Så stille og roligt til at starte med. Stil dig op cirka hoftebreddes afstand med afslappet arme. Så det første du skal gøre, det er faktisk at begynde at bevæge bækkenet lidt fremad i den ene side. Hoften går lidt fremad, og så går den her hofte lidt fremad. Og så prøv at være så afslappet som muligt i armene. Og så mærk efter, hvad armene egentlig gør, uden at jeg svinger dem bevidst fremad. Her, så begynder de at følge med. Så det her, det er lidt en overdrivelse. Men til at starte med, er det hoften, der ligesom leder bevægelsen her. Jeg skyder den her hofte frem, så går den modsatte arm frem. Og det er ligesom, når vi tager et skridt, eller når vi løber. Så det bliver det her diagonale mønster. Så det er noget, der vil hjælpe dig i din gang i hverdagen, men også egentlig i idræt og din sport, hvis du får det her samarbejde optimeret. Så nu her, stille og roligt leder bevægelsen her fra hoften. Og så begynder at sætte mere og mere sving på. Og hvis det er her, at du begynder at få smerter, så stopper du simpelthen her, bakker lidt tilbage. Og så fortsætter du bare på det niveau. Hvis du føler, du kan mere, så skal vi prøve at se, om vi kan få mere og mere armsving på. Så bliver jeg lidt mere stabil her. Jeg begynder at arbejde lidt mere med at holde igen. Der kommer ikke så meget bevægelse i hoften. Men armene begynder at svinge mere og mere. Men armsvingen kommer her indenfra. Det er her indenfra, jeg svinger armene frem. Så min arm er stadigvæk afslappet. Jeg løfter ikke min arm med skuldrene. Men det er de her rotationer, som løfter min arm. Og de er også afslappet, når de kommer op her, så lader jeg dem falde ned igen. Op og falde ned. Så der er ikke rigtig spænding på i armen. Og så på sigt, så kan du komme højere og højere og højere og højere og højere. Og til sidst, så kommer du helt op, hvor armene kan mødes på toppen. Og det her, det kan egentlig være nok rigeligt for at få det her samarbejde i gang. Så prøv at starte ud med den her variation. Hvis du er rigtig, rigtig ondt, så er det hernede til at starte med at få den her lille mobilisering i skulderledet og samarbejdet mellem resten af kroppen. Og derfra kan du begynde at øge og øge og øge og øge og øge og øge. Men bevægelsen kommer herfra op igennem ud.